Hej alle sammen, jeg hedder Hjalte, træner U13-holdet i klubben. I den her tid, hvor vi desværre ikke kan være ude, så har vi valgt på mit hold at lave lidt inspiration til, hvordan I kan træne lidt teknisk træning alligevel herude. I kan gøre det hjemme i haven, I kan gøre det i gården, I kan tage ud på vores smukke anlæg, hvor der desværre ikke er så mange, som der burde være. Men forhåbentlig får vi snart lov til at komme tilbage. Jeg håber, I kan finde noget inspiration